Mit navn er Per Schøning, og jeg kører, er projektleder for den danske del af ReCare-projektet. Og det er et EU-finansieret projekt. Og det har som overordnet formål at kigge på de forskellige trusler, der er mod landbrugsjordens frugtbarhed. Og her i Danmark, der kigger vi på jordpakning. Fordi jordpakning er et problem i dansk landbrug i dag. Vi har jo fugtige forhold her i landet, og for eksempel med gylleudbringning i tidlig forår, ved høst af sukkerroer for eksempel, men faktisk også nogle gange ved majtærskeren hen i sensommeren, der kan også være meget våde forhold. Og med de maskinstørrelser, vi har nu om dagen, så får vi altså faktisk en pakning og også af underjorden. Og derfor har vi taget fat i den problemstilling som del i ReCare-projektet. Så vi har haft samlet en bred vifte af interessenter omkring jordpakning. Fra landmanden, konsulenten, maskinstationen, miljøorganisationer, myndighederne og interesseorganisationer, altså f.eks. Landbrug Fødevarer og så også vi forskere. Og ideen er, at vi vil have alle synspunkter på banen om jordpakningsproblemet. Om det er et problem, det er ikke alle, der ser det som et problem. Og vi får fælles bevidsthed om, hvad det er for noget, og hvad der kan gøres ved det. Men så er det ikke kun en teknisk øvelse i den der gruppe. Fordi vi skal faktisk finde ud af, jamen hvis nu EU de kommer og siger, jamen vi skal have noget, der hedder et jordrammedirektiv. Det har været fremme tidligere. Så skal vi jo med til at pege på, hvad er en mulig regulering. Og det kunne være noget med, at vi anbefaler politikerne, at man bruger det, der hedder Terranimo. Det er et beslutningsstøttesystem, det er sådan et program, som vi har udviklet, hvor landmanden så kan gå ind på hvilket som helst tidspunkt og kigge på sin egen mark med de maskiner, han har, og se, om han vil pakke jorden, hvis han kører, om han skal vente, om han skulle køre med nogle andre maskiner. Det vi så har gjort her i eftermiddag, det er, at vi oven på mødet i formiddags, der har vi lavet en maskinedemonstration, og det har været åbent for offentligheden. Og jeg synes selv, det har været en ganske god succes. Og det, der er dejligt at se, det er, at vi har masser af gode idéer. Vi behøver ikke komme tilbage til stenalderen eller hesten. Vi har for eksempel haft en maskine som den, der står bagved mig her, hvor at nogle innovative mennesker har foreslået, at vi skal have noget af hjullasten væk fra de her tunge gyllevogne. Og det har de gjort ved, uden at gå i detaljer, at man sætter nogle bælter ind under tanken og bærer noget af vægten. Og det, vi får mindre hjullast, og det er absolut en god ting. Og der en anden ting, der er blevet demonstreret, det er en såkaldt krabbestyringsvogn. Fordi for eksempel når man høster græs, og også når man fjerner halm fra markerne, så kører man i det samme spor med nogle meget, meget dårlige vogne, typisk. Men også der er der mulighed for at komme med innovationer. Men det er bare eksempler. Og jeg kan ikke lade være med at sige, at den slags eksempler er der stadigvæk plads til, at man kan lave innovationer, hvis nu vi får det her såkaldte Terranimo som et reguleringsværktøj. Fordi mit skrækscenarie, det er, at man laver nogle firkantede regler og siger, jamen i dansk landbrug, der må du ikke køre hjullast over 4 ton, eller sådan noget. Fordi i en eller anden tør sommer, jamen der kan du køre med 20 ton måske. Så det er bedre det, at vi kan få et system, hvor at landmanden kan vise, at med det udstyr, jeg bruger, på det tidspunkt, jeg bruger det, der er der ingen problemer.